Velkommen til Seven Tales Studie her på HR-messen. Tak. Og Melissa Labial, du er marketingkoordinator for Trinity Kursus- og Konferencecenter. Ja, det er rigtigt. Hvorfor er I her på messen? Vi er her, fordi vi har en vision om det optimale læringsmiljø. Som I gerne vil Formidle videre, ja. og lokke nogle kunder til jeres butik. Går jeg ud fra. Det hele handler om salg, ja. Og hvad er det for en vision, der adskiller jeres konferencecenter fra alle de andre konferencecentre? Jamen, den adskiller sig på den måde, at man lige skal tænke konferencecenter i en anden sammenhæng. Det handler egentlig om, at vi har meget fokus på deltagernes udbytte og læring. Og så er den vej fokus på, at den uddannelsesansvarlige og instruktøren kun ønsker succes med deres arrangement. Og det vil sige, at I gør noget særligt for læring, men hvad er det? Forudsætningerne. Forudsætninger for, at man kan lære optimalt. Altså det er jo egentlig det. Konferencested, det er lokaler, det er mad, det er gode værelser, hvis det er internatkursus. Altså det vil sige gode akustiske forhold, god ernæring og man sover ordentligt. Men det vil alle de andre konferencecenter nok også sige, at de gør, ikke også? Lige præcis. Ja. Så hvor er det henne, vi kan skabe mere værdi for vores kunder? Det er mit spørgsmål. Ja. Hvad er det, I gør? Det vi gør, vi har fulgt rigtig meget Learning Labs, Danmarks forskning omkring mødeteknikker. Og de mødeteknikker har vi tilegnet os. Og nu kan vi simpelthen gå ind og yde sparring på mødeformen. Det vil sige, altså hvis der kommer en oplægsholder eller en mødeinstruktør, og er lidt pas på, hvad der nu skal ske, eller mangler et eller andet, der kan peppe den næste seance op. Ja, så, ikke kun det, men tag et helhedssyn på for eksempel et program. Ja. Man vil gerne have, at folk skal vide så meget som muligt, som man hælder på. Men den der med lige at få lejlighed til at reflektere over, hvad er det egentlig, jeg har hørt? Hvordan kan jeg relatere det til mit arbejde, til min person, til mit fag? Det er der, hvor vi kan gå ind og spare. Så vi kan gå ind og sige, du har det her program, hvad med, om vi lagde en refleksionspause ind her? Hvad med, at vi simpelthen lavede frokosten om til et netværksfrokost? Hvad med, at vi siger, jamen, du er nødt til at have en mellemmåltid ind her, fordi du er nødt til at holde blodsukkerniveauet stabilt, ellers så lytter folk ikke mere. Så I prøver simpelthen at se på hele mennesket, der er til kursus, og så sige, de behov, der opstår kl. 13.30, det er kursusholderen måske slet ikke klar over, at når man har siddet og lyttet i halvanden time, så er man så koldt. Learning Lab Danmarks forskning har vist, at man kan kun lytte koncentreret mellem 15 og 20 minutter. Aha. Så skal man have en pause, hvor man lige tænker, eller man bare lige sidder og får noget at drikke eller noget. Men selvfølgelig kan man ikke det, men når man er midt undervejs i et møde, men man kan knække sit foredrag over. Og så lige give folk 2 minutter og reflektere ned i en lille refleksionsbog. Hvad er det lige, jeg kan relatere til mit fag, om det, jeg lige har hørt? Eller man kan bede folk om at summe. Det er også en teknik. Nu har du lige hørt det her indlæg. Hvad var det vigtigste for dig? Sum med sidemanden. Det kan godt være, at man ikke tager det op i plenum, men det, at de to lige får udvekslet, lige får vendt det, de har hørt til noget. Og man får repeteret den viden, men de har fået, så den sidder lidt bedre fast. Ja, lige præcis. Aha. Jeg ved, at de har noget, I kalder en instruktør-lounge. Ja, det har vi. Og hvad er det, der sker derinde? Egentlig, så er det vel bare et kontor, ikke? Jo, det er. Det er arbejdsfaciliteter for instruktøren, hvor man kan sidde og forberede sig. Og der har vi selvfølgelig lagt alle de her mødeteknikker, energizers, icebreakers, på papir derinde, så man sådan kan tage og plukke af efter, hvordan ens program er sammensat eller skal sammensættes. Og hvis man gerne vil have nogen af dem demonstreret, så henter man en konferencevært eller henvender sig derude, og så viser de lige, hvordan det skal gøres. Ja. Og her det er jo så, kan man sige, symbol på jeres filosofi her, ikke? Jo, nemlig. En lille folder, som I har med 4 gode råd til, hvordan man skal opføre sig, når man holder. Jamen ikke bare råd. Vores mål har været at hele tiden dokumentere, hvad vi siger. Så igen, det her, det er Learning Lab Danmarks forskning. Så når der står her, få korte og fyndige oplæg, og give deltagerne mulighed for at fordøje oplæg, give deltagerne mulighed for at komme på banen, og give deltagerne mulighed for at mødes og lære af hinanden. Ja. Så er det altså ikke bare noget, som I synes kunne være hyggeligt. Nej, de har simpelthen lavet
et helt forskningsprojekt. Faktisk er det først færdigt her til februar næste år, hvor de virkelig konkluderer. De har lavet nogle midtvejskonklusioner, så det her, det holder. Nej, de har simpelthen sat sig ned, samarbejdet med de 8 store kæder i branchen, om at holde nogle konferencer efter de her mødeteknikker, og så set, hvordan de har fungeret, og så taget nogen væk igen, ud igen, det duer ikke. Nogen har de sagt, det her, det er fantastisk. Deltagerne evaluerer rigtig højt på de her konferencer og siger, det var så godt. Og det er det bare handler om. Det er det handler om. Det er det, vi skal have fokus på. Det er mødedeltagerne. Hvad får de ud af tingene? Okay, og så lige før vi slutter nu her, der skal jeg lige høre, I har et begreb, der hedder, hvordan var det nu? Det var noget med læring og mad på en gang. Ja, Trinity er læring. Er læring? Altså, ja, det var et optimalt eller et godt udgangspunkt for os at starte, fordi en af vores kerneprodukter, det er jo forplejning. Ja. Det er det, vi er gode til. Ikke? Hvordan kunne vi genkoble det op på læring? Alle kender godt det der med at få en god frokost, ikke? Og så har man faktisk lyst til at lægge sig ned på sofaen bagefter. Få en whisky og en ordentlig cigar, ja. Ja, hvordan kan vi stadigvæk give dem den der gode frokost, men så tilgodese, at de bagefter skal ind og koncentrere sig, at de bagefter skal ind og huske nogle ting, at de bevarer energien, også efter en god frokost. Og det er simpelthen Trinity af læring, og det er læring er sammensat af ernæring og læring. Så. Det er klart, ja. Ja. Kan du bare lige helt kort her sige, hvad er det så, man ikke skal spise, hvis man vil undgå at falde i søvn der mellem kl. 13 og 14? Ej, det er godt nok et meget svært spørgsmål, fordi det hele er igen et helhedssyn. Ikke? Hvad har du spist før i løbet af dagen og sådan noget? Ikke? Man skal ikke helt afholde fra at spise kagen, fordi noget er også godt for sjælen. Godt. Og med disse ord så vil jeg sige tak til dig. Tak til dig, Selv tak. Melissa Labial. Tak fordi du kom.